Konrad, du skal altså ikke være mentalt fraværende i mine timer. Godt. Er der så nogen, der kan fortælle mig, hvordan man titrerer natriumhydroxid i en sur opløsning? Konrad! Kan du svare på det, var Konrad? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke høre dig, Konrad. Hvad siger du? Jeg ved det ikke. At osten Konrad ikke kan svare på et sådan simpelt spørgsmål, kommer jo ikke bag på nogen. Jeg ved ikke, jo. Hej Niklas, må jeg lige låne 5 minutter af timen? Selvfølgelig kan du det, Martin. Jeg hedder Martin. Jeg er ny trivselslærer på skolen, så jeg vil selvfølgelig snakke lidt om trivsel i klasselokalet, men det er selvfølgelig ikke kun der. Vi lægger ligesom ud med, hvem kan spørge om hjælp. Det er selvfølgelig mig. Vi kan selvfølgelig også gå til andre lærere, som der ligesom er hjælpende og alt sådan noget, som skal være trygge af til at snakke med, men trivsel det er jo en vigtig ting, for det er ligesom noget, der gør, at I har det godt her på skolen, og I skider at være her. Hvis jeg har noget at snakke om, så jeg bor i lokale 2355, så der kan I bare finde mig. Op, Konrad. Vi skal lige snakke på mit kontor nu. Okay. Kom ind. Hej, Konrad. Kom ind og sæt dig. Konrad, vi skal lige snakke om nogle af de ting, der sker i timerne. At det er meget vigtigt, at de ting, der sker i timerne, de bliver mellem os to. Vi skal ikke have, at du løber op til Martin og fortæller en masse løgne omkring, hvad der foregår i timerne. Men jeg kan ikke lide de ting, du siger om mig. Altså her den anden dag, du sagde lige ned en regnorm, der er blevet slået over 10 gange, og du siger, at jeg er dum, og jeg er grim, og jeg lugter af tis, og at... Konrad, det er mellem os to. Men jeg kan ikke lide det. Benjamin, du ved, hvad der lige skete. Nikolaj har lige slået mig. Vi må gøre noget ved det. Ja, det bliver vi nødt til. Konrad, vi skal lige snakke sammen her i dag efter skole på mit kontor angående noget, der er sket her tidligere. Benjamin, du er nødt til at hjælpe mig. Jeg tror, Nikolaj har fået ud af vores samtale. Han kom op til mig lige før, og så konfronterede han mig og sagde, at vi skulle snakke sammen efter skole i dag. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror, jeg har den bedste løsning. Hvad er det for noget? Skjul kamera. Hvad skal vi dog med det? Du kan filme ham slå dig, og så kan du vise det til Maxen. Det tror jeg, vi gør. Jeg tror, det sidder rigtigt nu. Konrad, jeg har godt lagt mærke til, at dig og Benjamin Bumsefjes går rundt på gangene og snakker om alle mulige ting og spreder løgne. Og det kan vi simpelthen ikke have. Jeg troede, vi havde en meget klar aftale om, at det, der sker i klassen, det er noget, vi snakker om. Og du kan ikke gå og løbe rundt og sige alle mulige løgne til alle mulige. Det kunne ikke kun gå ud over klassen. Det kunne også gå ud over dig selv, ikke også? Forstår du godt det? Og det kunne også gå ud over mig. Jeg kan ikke, altså... Jeg er træt af, at du slår mig efter skole, og at du kalder mig mulige grimme navne for klassen, og at du bare er så ondt imod mig hele tiden. Det er jo ikke rigtigt! Jo, det er Konrad! Nej, det gør du hele tiden. Scheisse, Konrad! Martin, jeg har en video, du lige nødt til at se. Ja. Tak. Jeg var bare glad for, at Martin havde endelig fortalt at snakke med Nicolas. Det har han haft noget fortjent, den har. Det er godt, du har fået det. Ja.